Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA. Velkommen til episode 6 af min serie Kongerne af Premier League. Vi skal altså bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Vi fik en rigtig god 4-1 sejr over West Bromwich. Men så tabte vi desværre også til dem 1-0 i Capital One Cup'en. Men stadigvæk, det er helt fint. Vi har altså 9 point i Premier League efter 3 kampe. Og vi skal jo bare fortsætte en god steam. Og bum, så skal vi altså ind i første kamp i denne episode her mod Crystal Palace, som I kan se. Og vi stiller os op med den her holdopstilling her. Vi prøver at give Kennedy en chance fra starten af der. Og så også vores nye køb Christian Eriksen får altså lov til at starte sin første kamp i Chelsea-trøjen. Vi har Barber på venstre bakken der. Og så ser resten af holdet faktisk ud, som det skal normalt. Så yes, let's go. Der i dybden til Christian Eriksen. Ude på kanten til William. Lægger den ind over der til Benzema, der er skadet. Der, jeg tror, jeg har stadig bolden der. Sætter mænden af der. Hele ude på kanten. Oj. Der er Baba. Finder Matic. Matic finder Eriksen. Skal vi prøve en skud udefra? Bliver så lige taklet i skudafblikket. Og 0-0 ved halvlejen. Sikke en chance for i første halvleg. Jeg tror, vores skud er det eneste på mål, der vi kan lige se statsene her engang. Jeg tror lige, vi laver et par udskiftninger. Vi kan så se, at Benzema har faktisk været skadet i hele kampen indtil videre. Han har ikke rigtig bedt om at blive skiftet ud, men det tror jeg lige, vi gør alligevel. Sætter Pato ind der. Så får vi altså også lige her startup på kanten i stedet for Kennedy. Prøv at se, om vi kan få lidt mere kreativitet ud på kanterne. Hazard vinderen allerede der. Første boldberøringer i kampen her. Par 2 videre til Eriksen. Skal vi prøve at skyde udefra? Eriksen! William finder. Ja, Touré. Touré igen til William. Ja, Touré prøver at finde. Ja, Touré, han skyder mål. Vi presser rigtig meget på nu. Allerede har haft 2 chancer for 10 minutter. Der er Hazard, kan lige nå bolden. Videre til Christian Eriksen. Christian Eriksen kommer udenom der. Har stadig bolden. Så der manden er i der. Skal han skyde fra Eriksen? Oh my god, vi presser så meget på nu. Come on. Prøv at lægge ned på kanten af feltet der til Pato. Skal vi prøve at skyde der? Sidder for meget lige på. Prøv at lægge ned på kanten der igen til Pato. Pato med skuddet. Come on, man. Der spiller den kort til William på hjørnesbakket. Finder altså Pato der. Dribler ind i banen. Pato skyder på målet. Nu stopper det altså. Nu stopper det. Det er som om, man tager jo alt. Jeg tror lige, vi laver en ændring her. Nu er der mangler et kvarter. Lad os prøve at gå med en 4-4-4-1-2-1-2 diamant bred. Og sætter, jeg tror jeg sætter op foran der sammen med Pato. Og så har vi William og Hazard ud på kanterne. Eriksen der. Offensiv midt skal vi ændre. En der. Jeg tror vi sætter Marcelo ind i stedet for Dani Alves. Vi får lidt mere kræfter på baksene også der. Prøv at lægge bolden ind over der med Christian Eriksen. Målmanden kommer ud i den der. Oh my god. Det var tæt på. Godt vundet der, Arnaldo. Så er det sidste chance nu. Videre til Eden Hazard. Hazard i dybden til. Jeg er Touré. Nej, jeg er Touré. Der skal være mål. Der er William. Come on, William. Når altså ikke at få med i verden. Nej. Jeg er Touré. Hvordan kan den ende 0-0 den her? Vi havde så mange chancer. Vi skulle have vundet den her med så meget. Kan I prøve at se statsene der? Ja, vi havde 8 skudmål, de havde 0. Eller 0-0. Nej. Det var med et skuffende resultat. Her kan vi se, at Benzema er heldigvis kun ude i 5 dage efter hans skade, så det er okay. Det kan vi godt leve med. Alright, vi har altså forhørt om en spiller her. Vi kan se Joao Sinho, som mange af jer kender fra min... sikkert kender fra min, hvad hedder det? Ustjerneskud, som jeg uploadede i går. De siger, vi har 1,5 millioner for ham. Det kommer de ikke til. Vi prøver at byde 10 millioner her, og så ser vi, hvad de siger til det. Nu har vi så prøvet at lave en forespørgsel her på Nasser Chatley, som vi kan se. Og Spurs siger, de er faktisk ikke interesseret i at lade ham skifte til vores klub. Selvfølgelig fair nok, det sagde de også med Eriksen. Vi prøver lige at fyre 10 millioner bud på ham og se, hvad de siger til det. Sig mig, hvad sker der her? Vælger alle bare at byde på de spillere, jeg selv byder på? Fast Chatley her, som I kan se. De kan ikke acceptere vores tilbud, fordi at Atletico Madrid har budt 11,5 millioner på ham. Og så er der også Jorginho her, men Chelsea har åbenbart budt 13 millioner på ham. Ja, spørg mig ikke hvorfor. Jeg ved altså, at jeg er fat i ham her. Nu prøver vi at sige 14 millioner plus Lucas Pearson her.
Jeg vil altså også rigtig gerne prøve at få fat i Nasser Chadli her, som I kan se. Lad os prøve at sige 14 millioner og Lucas Pearson, ligesom vi gjorde med Jorginho her. I kan så se, Spurs her har accepteret, at de skal have, hele 110.000 i løn, men vi prøver selvfølgelig at fyre det på ham. Her kan vi se, Jorginho har altså, eller hvad hedder det, Krasnodar har accepteret vores transferbud på Jorginho her. Studer bare om at få fyret en kontrakt, et kontrakttilbud med det samme. Og så ser vi, hvad de siger til det. Boom. Vi får også lige hurtigt transferbud på Casey Palmer her. Vi kommer selvfølgelig ikke til at bruge ham, for han er ungdomsspiller, som jeg siger hver gang. Så vi leger ham ud til Yeovil Town her. Og her kan vi altså se, både Nasser Chadli og Jorginho har accepteret vores transfertilbud her. Så nu er det lige om at finde ud af, hvem vi skal acceptere her. Alright, jeg ved godt, der var det der argument med, Pereira og Christian Eriksen også, at ved at købe Eriksen, så svækker vi selvfølgelig vores modstanders hold, og det er det samme her, hvis vi køber Chadli. Men det jeg også bare tænker, det er, at Jorginho er lidt mere min stil. Han er lidt mere pacey, han har 4-stjerner skills osv. Nasser Chadli er lidt mere sådan, kan man sige, drible og skud osv. Så det har jeg ikke så meget brug for. Jeg tror vi går med Jorginho her. Ham signer vi. Og så vinker vi selvfølgelig farvel til Nasser Chadli og Lucas Pearson faktisk, som der forlader os selvfølgelig, fordi ham havde vi lagt ordentligt tilbud for at få Jorginho her. Og vi kan lige se, om der sker noget her til sidst. Transfervinduet der ser det ikke ud til. Slet ikke noget som helst. Nixon Bixen, du. Og således er transfervinduet altså over. Alright, så er der altså tid til, vi skal ind i anden og sidste kamp i den her episode her. Og jeg tænker mod Everton her, vil jeg lige prøve noget meget, meget sjovt. Som I nok har lagt mærke til, så sidder jeg og Torres deroppe på toppen. Det er faktisk meget spændende lige at prøve til sidst i sidste kamp. Og det vil jeg gerne lige prøve at sådan ligesom exploite lidt mere og se, hvad vi kan få ud af ham deroppe. Så vi kan se selvfølgelig næsten samme lineup som før. Marcelo tilbage i startopstillingen der. Vi prøver at sætte Pedro ind på højre midten i stedet for Willian nu. Og så har vi altså også Pato, der får lov at starte i stedet for Benzema her. Men ellers ser resten af holdet ud, som det plejer. Selvfølgelig en ny formation her også, men det bliver spændende at se, hvordan det fungerer. Let's go. Godt vundet der, Nemanja Matic i dybden til Pato. Her har bolden. Spiller den videre til Yaya Touré. Dribler ind i banen. Skyder med højre benet. Tæt på der. Christian Eriksen. Kan han samle op? Nej! Hvorfor skyder han ikke første gang Christian Eriksen? Så er han igennem Ross Barkley. Nej, come on. Det må du gerne gøre meget bedre end det der, Terry. Det er godt lavet af ham. Det er godt lavet dem der. Øj, godt taget af Pekovic, for satan. Så de igennem der. Kom on, Naldo, ned og dække af. Skal væk den der. Nej, den må han ikke få hovedet på, den der. For helvede, Terry. Her er Terry igen. Finder i den Hazard i dybden. Hazard hele turen. Skal vi prøve skuddet her, Hazard? Oh my god, come on, nej, han bliver skattet det der Hazard. Det sker bare ikke. Shit, nå, men så, jamen så kan vi jo passende give Jorginho sin første kamp her for Chelsea. Men Hazard ude. Shit, det kan blive rigtig, rigtig, rigtig slemt. Og så er der altså halvleg der. Au, siger jeg bare. Det var rigtig, rigtig uheldigt, at det skulle ske der, men ja, så meget kan vi ikke gøre med det. Så tænker vi prøver at lave lidt om her. Jeg tror ikke fordi han var dårlig op på offensiv eller på angriber. Han fik bare ikke rigtig bolden. Det er ikke lige ham man skal have derop. Så jeg tror vi sætter Benzema ind i stedet for. Og så har vi stadig en udskiftning tilbage selvfølgelig. Så er det Lennon der. Sætter manden af. Det er vigtigt. Blokerer Naldo. Og han skyder igen Ross Barkley. Det var tæt på. Romelu Lukaku med bolden der. What? Nej! Nej. Hold nu op, dommer. Så dømmer han straffe. Nej. Han blokerer bare skuddet. Hold nu op, dommer. Hold nu op. Han scorer. Der, Marcelo vinder bolden. Finder Pato i dybden. Come on. Der, William. Hold nu op. Og han førte altså i der. Hold nu op. Hold nu kæft, mand. Oh my god. At vi taber den her kamp 1-0, det fatter jeg simpelthen ikke. Vi har scoret 0 mål i den her episode her. Super. Selvom vi har haft sådan 10-100% chancer og sådan noget der. Wow. Oh my god, som om at det ikke var slemt nok, så kan vi se Hazard her ude i 3 måneder. Det var heldigt, det var så heldigt, at vi fik hentet Jorginho til at erstatte ham der. Wow. Nå, jamen det skal nok blive spændende.
Well, der var faktisk en ting, jeg lige glemte nu her, fordi at når vi kommer til, når vi nu her med efter transfervinduet, så begynder jeg at spille 3 kamp per episode. Så jeg tænker, at vi lige tager den tredje kamp her med mod Sevilla, så kan vi, så skal vi virkelig, virkelig prøve at vinde den her kamp, så vi i mindst kender den her episode på en ordentlig facon. Well, vi skal altså ind, som sagt, i tredje sidste kamp her mod Sevilla. Vi kan se vores holdopstilling her. Jorginho er inden fra starten af, selvfølgelig sammen med Benzema og Willian op foran. Vi prøver at give Loftus-Cheek en chance her i stedet for Christian Eriksen. Fordi han har faktisk ikke gjort det fantastisk. Han har faktisk gjort det rigtig dårligt for os. Men så er det. Og så får Barber også lov til at starte inden for os her. Laporte tilbage i startopstilling. Og Begovic på mål her også, som sagt, selvfølgelig. Hver gang der er en cupkamp, det er lige meget hvad det er, om det er FA Cup, Champions League osv. Hver gang det er en cupkamp, så får Begovic op til at stå. Så ja, lad os bare komme direkte ind i kampen. Her ligger allerede rigtig hårdt ud. Rigtig godt lavet, jeg også siger noget til Benzema. Okay, så det vi lige har brugt 2 kampe på, og ikke kunne finde ud af, det gør vi med det samme mod Sevilla. Okay, det var mega den her forlov til bare at løbe igennem Jorginho. Jorginho med sin første assist for vores klub. Her, Willian vender bolden. Kommer ikke rigtig frem til Benzema der, eller gør den? Nej, den gør ikke. Oh, det gør den så, eller hvad? Er den med der, Benzema? Hvad sker der her? Hvordan kan jeg være foran 2-0? What? Altså, ikke, det lyder det mærkeligt, at jeg sidder og klager, når jeg scorer et mål, men hvad sker der her? Vi tuller med bolden der. Godt spiller dem. Terry. Der. På stolpen. Var det på stolpen, eller var det begge, hvis jeg tog den der? Tæt på i hvert fald. Der, ja, Jorginho. I dybden til Matic der. Skal det være 3-0? Ja tak, Matic. Og så burde den kamp altså også være lukket nu. Der Loftus-Cheek videre til Matic. Matic i dybden til Benzema. Nej! Jeg var ikke klar på den. Nej. Den skal jeg med ud af den der. Christian Eriksen. Dybden dertil. Benzema. Med ind. Ronaldo-top prøvede jeg at lave. Men okay. Benzema. Er det hat-trick nu? Benzema. I think it is. Og så bliver kampen altså fløjtet af der. What the fuck, siger jeg bare. Undskyld, jeg banner. Taber 1-0 til Everton. Spiller 0-0 mod West Bromwich. Okay, fair nok. Vi skulle nok have slået West Bromwich sådan 4-5-0 med de chancer, vi havde. Eller hvem var det egentlig, vi spillede mod? Nej, det er Crystal Palace selvfølgelig. Ja, Crystal Palace. Vi skulle nok have vundet den kamp med mange mål også. Men alligevel spiller 0-0 mod dem. Og taber 1-0 til Everton. Og så slår vi af alle hold. Sevilla 4-0 her. Benzema med en super præstation. Der er 3-0. Men ja, anyways, I'll take it. Og så kan man sige, så får vi det mindste også sluttet den her episode af på en ordentlig måde. I stedet for med en 1-0 nederlag til Everton. Men ja, som I kan se her. Vi har altså Arsenal i næste kamp. Vi ligger ikke nummer 1. Godt nok. Eller i Premier League 1 point bag Everton, som så ja, overhælder, fordi Lewandowski står faktisk rigtig irriterende, men anyways, sådan er det. Det er 3 nemme point mod Arsenal næste gang, håber jeg i hvert fald. Men ja, anyways, udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I simpelthen alle sammen. De sidste 3 episoder har altså ramt 200 likes, hvilket er så vanvittigt, og det er så fedt. Og igen, jeg siger det hver gang, men seriøst, tusind mange gange tak til alle jer, der liker. Hvis I kan lide den her episode her, så selvfølgelig igen altid smidt et like, det betyder rigtig meget. Hvis du er ny her på kanalen, eller også hvis du ikke er ny her på kanalen, men ikke har trykket subscribe endnu, så først, hvorfor har du gjort det? Men for det andet, så kan du i hvert fald altid gå ned og subscribe. Og så for sidste gang, tusind tak fordi I så med alle sammen. Og vi ses.